godt, men du tager kvælertag på mig, giv så slip. Og for funden, man. Det kan pusse ondt, jeg slår det snart ihjel. Ja, så er jeg tilbage. Hvad laver du? Hvorfor ser du sådan helt bange ud? Altså, hvad er der sket? Laura kan ikke lide mig. Prøv at høre. Den bamse, den kan ikke tale. Det er pisse mærkeligt lige nu. Nej, han er bare bøsse. Shit, mand. Kan du også tale? Det var ligesom Olsen, der ville lade den der nulsop special ud. Nå, det var fucking godt, jeg købte den her pistol. Nu kan jeg fucking plukke begge to. Det er flagre. Den er altså alt for tung til dig. Det er også ret farligt for en lille flagmus som dig at have sådan en pistol. Okay, det er måske rigtigt, men jeg skyder bare ned i gulvet, så rører den op i dit øje. Nå. Nå, lad være med at vælte mig, din bus. Du burde rent faktisk skamme dig. Far? Helt sygt i hovedet, eller hvad? Det er far med en pistol.